Hej, mit navn er Kim Poulsen. Jeg har ikke lavet den her film for at lokke nogen til at ryge. Men hvis du har valgt at ryge, så vil jeg gerne give nogle gode råd. Jeg vil gerne give nogle gode råd til, hvordan man kan komme fra cigaretter og over på pibe, og hvordan man kan få mere fornøjelse af sin pibe. Det er jo sådan noget, man i gamle dage gik ind og snakkede med sin tobakshandler om. Da meget handel går på nettet i dag, blandt andet gennem vores hjemmeside, så er det her et forsøg på at komme lidt tættere på kunderne. Du er selvfølgelig altid velkommen til at kigge ind i butikken. Du er også meget velkommen til at kontakte mig via vores forskellige adresser. Telefon, mail eller hvad ved jeg. Du finder alle oplysningerne på vores hjemmeside kp-marked.dk. Men som sagt, nu vil vi prøve at kigge lidt på forskellige ting omkring piben. I den her lektion vil vi kigge lidt på tobak. Allerførst vil vi lige kigge på nogle billeder og se lidt omkring de forskellige tobakstyper. Mens I kigger på det, så prøv lige en gang at tænke på, hvordan du vil forklare mig smagen på et kirsebær. Det kan godt være lidt svært at forklare smag, og især når det er duften af en del af oplevelsen. Men jeg skal nok prøve, når du kommer tilbage igen om lidt. Langt hen ad vejen kan man sammenligne tobak med vin. Det færdige resultat afhænger dels af, hvad for en plante man tager udgangspunkt i, og dels hvad for en behandling den efterfølgende får. Her vil vi kigge på de 7 grundtobakker. Virginia, langt den mest almindelige, mild, behagelig. Så har vi Burley, som er noget kraftigere i smagen, mere tør i smagen. Vi har Black Cavendish, som er en sødlig udgave, tit lavet på Virginia, men man kan også bruge andre tobakker. Kentucky, som er sammenlignelig med Burley, men noget kraftigere i smagen, stærkere i nikotinindhold. Latakia, røget og meget speciel, tov- og tjæresmag. Orient bliver sammen med den næste brugt mest som krydderi. Og den sidste er perikken, som sagt også bliver brugt en del som krydderi. De 7 tobakker vil typisk blive blandet i forskellige blandinger, og efterfølgende gjort klar til rygning på en af de følgende måder. Man kan lave den løs skåret, som er den letteste at arbejde med, let at stoppe, let at holde ild i. Man kan gøre det som mixture, hvor man blander forskellige ready rubbed eller løst skårede tobakker. Cross-cut, som er skåret på tværs, men også let at arbejde med. Cut plug, som er rullet fast og så rykket i stykker. Flakes, som er under pres og kan ryges i pladerne. Og endelig den sidste, som man også kalder fugleøje, som er rundt presset. Godt. Nu har vi noget af teorien. Vi skal lige have et billede af tobakken, inden jeg begynder at fortælle om det, for at fortælle bredden i det. Jeg vil fokusere og nøjes med at snakke om my own blend. Dels fordi der er alt muligt forskelligt, lige fra det aller mildeste med 1 stjerne på, til det aller stærkeste med 5 stjerner på. Så vi har altså hele bredden i styrken. Vi har alle mulige forskellige smag, lige fra det søde og til det modsatte. Vi har alle tobakstyperne repræsenteret. Så jeg vil ikke komme ind på dem alle sammen. Jeg vil bare lige tage nogle få stykker. Så lad os gå hen og kigge lidt på tobakken. Vi starter lige med at åbne en dåse her, som kunne være et eksempel på en moderne tobak. En tobak, der er lavet på en Virginia-bund. Sødlig, lettere parfumeret. Der er en lille smule roser i, for at give det en lille smule blomsterduft. Populær tobak, meget fyldig i smagen, sødlig, behagelig rumduft og meget mild. 1 stjerne. En tobak, man typisk, når man ryger, ikke inhalerer, men kun får ind i munden og får smagen frem. God begyndertobak, hvis jeg må bruge det ord.
Så prøver jeg at tage den anden. Det er den helt ude i den anden ende. Det var den med de 5 stjerner. Den er stærk. Desværre kan jeg ikke få duften igennem kameraet. Hvis I forestiller jer det sort her, jeg kan allerede mærke, at det begynder sådan at komme op i min næse nu. Hvis I forestiller jer det sort, det er tjære, og det brune, det er gammelt tobak, så har I nogenlunde duften og næsten smagen. Det er næsten ren Batavia. Det er 40% Batavia på en Virginia-bund. Majon Blend er faktisk de eneste, der laver en anstændig Batavia. Så hvis du Batavia ryger eller har lyst til Batavia, så er Kong Frederik i den engelske udgave her, den stærk, eller i mellow-udgaven, som er den nummer mildere, et godt bud. Men det er virkelig for inkarnerede pibryger, som ryger Batavia. Jeg må aldrig komme i tanke om at anbefale til nogen, der i forvejen kan lide det. Det jeg godt kunne tænke mig at anbefale, det kunne være sådan en blanding som den her. Der er 5 forskellige tobakker i. Det er Virginia, Cavendish, White Burley, så er den krydret med perik, og så en lille smule orientalsk. Den har 2 stjerner. Jeg kalder den Chimpe. Det gør jeg lige, fordi jeg synes, jeg er lidt stolt af at lægge navn til den. Den er fyldig, den er mættende, den er meget ren i smagen. Der er ikke tilsat noget som helst flavor, men alligevel er den sødlig. Det kunne være en tobak, der vil appellere til en, som starter op med pibe og går væk fra cigaretter. Altså en, der giver noget mæthedsfornemmelse, samtidig med, at den ikke er stærk. Jeg anbefaler selvfølgelig også den, fordi den kun kan købes her med os. Hvis jeg skulle vælge en anden, som kunne minde lidt om den, som kan købes andre steder også, så kunne det være en jubilæumsblanding, også fra Majon Blend. Også en aromatisk Virginia-blanding. Den har fået en lille smule flavor, ikke fordi det på nogen måde gør den kunstig. Du kan se, det brune er Virginiaen, det mørke er Cavendish. Cavendish, det er jo også en Virginia, som bare er blevet fermenteret op med nogle forskellige smagstilsætninger. Også en tobak, der er fyldig, mættende og meget mild og behagelig rumduft. Godt. Den sidste, jeg har taget med hen på disken, det betyder ikke, at jeg ikke har lyst til at snakke om de andre. Jeg har lyst til at snakke om dem alle sammen. Og hvis der er nogen, du har lyst til at vide mere om, så er du egentlig meget velkommen til at sende en mail. Eller ring. Så kan vi tage en snak over telefonen. Eller allerbedst, komme ind i butikken selvfølgelig. Den sidste, jeg har taget med, det er en flake. Du husker fra introen, at det betyder, at den er lagret under pres, så strukturen den kommer bedre frem. Den her kalder vi for en luksusrød årlig. Og det betyder egentlig bare, at det er en rød årlig blanding, som vores tobaksmester har efterlignet. Han har opskriften, det er også Majon Blend, der er i familie, eller Majon Blend er i familie med årlig. Den er bare lidt længere lagret, under lidt hårdere pres, og det betyder, at selve smagen bliver mere harmonisk. Det, der er specielt ved en flake, det er, at man kan ryge den på 2 forskellige måder. Man kan enten vælge at nuller den, og så ryge det ligesom en ready rub eller en cut plug. Men man kan også, hvis man er rigtig god og inkarneret og kan finde ud af det og finder interesse i det, så kan man folde den, og så rulle den, og så dreje den ned, skrue den ned i piben. Hvis man kan finde ud af det, så får man en stopper, som kan vare utrolig lang tid. Da vi gennemførte VM i piberygning igennem mange år, der lå vindertiden på omkring 1 time og 3 kvarter på 3 gram tobak. Hvis man kan stoppe sin pipe med en flake, så vil man typisk kunne få en gram mere i, altså 4 gram, og vil kunne ryge på den i hvert fald over 2 timer, hvis man kan stoppe den rigtigt, og hvis man kan holde i. Men egentlig bare ment som et eksempel på, at vi har også i vores egne blandinger flakes. Skal jeg afslutningsvis komme med nogle gode råd, så vil jeg sige, hvis du kender noget tobak, så skal du selvfølgelig følge din egen smag. Der er ikke nogen i hele verden, der kan bestemme for dig, hvordan din smag er. Hvis du går fra cigaretter og over til pibe, så vælg en, der er forholdsvis fyldig. Accepter, at du inhalerer fra starten af. Faktisk anbefaler jeg tit og ofte, at når man har taget sig en pibe tobak, at man så tager en halv smøg bagefter. Fordi man ryger på en helt anden måde.
nikotin får man slet ikke ind i munden på samme måde ved at ryge pibe. Og når man er vant til at ryge cigaretter, så mangler man nikotin. Så tag en cigaret for lige at få nikotin. Men trap cigaretterne ned og kør piben op. Efterhånden som du bliver vendet til piben og til tobakken i piben og bliver glad for det, så vend dig stille og roligt af med at inhalere. Smagen kommer i munden. Smagen kommer ikke i lungerne, når man ryger piben. Så den store tobaksfornøjelse, glæden ved at ryge piben, den får man i munden. Og der er ingen, der får mig til at sige noget om sundhed i forbindelse med rygning. Jeg vil også anbefale folk at lade være med at ryge. Men det må være mindre usundt at få tobakken ind i munden, end at få den i lungerne. Et sidste godt råd, når man ryger, der må jeg hellere lige prøve at finde en tobak frem. Når man stopper sin pibe, så tager man og stopper med blød hånd i starten. Man plejer sådan lidt poppet at sige, at man stopper med babyhånd. Når man kommer halvvejs op, så stopper man med kvindehånd til lidt hårdere, og i toppen stopper man med mandehånd. Altså løs i bunden, lidt fastere midt i, og om toppen stoppet til, så det bliver skubbet lidt ned i siderne. Tænd den hele fladen, vent lidt, eventuelt stop det ned, der er på vej op, og tænd igen. Og så bare ud. Lad være med at tænke på, at der skal ryges til bunden. Efter min mening kan man sagtens tænde den igen. Det kan man gøre flere gange. På et tidspunkt så gider man ikke, så ud med det sidste, og så nyt tobak. Den nye pipe har bedst af, at du ikke altid tænder samme sted. Så et sidste råd omkring tobak skal være varieret stoppehøjde. Første gang stop halv fuld, anden gang trekvart fuld, så en tredjedel fuld, så fuld. Så vi hele tiden får forskellige stoppehøjde. Der hvor man tænder pipen, der brænder det mest, der sætter det mest skove. Så hvis du får røget din pipe til ved at have varieret tobakshøjde, så får du det bedste resultat på sigt. Og så er der en punkt tilbage og sige, prøv dig frem. Gør dine egne erfaringer, men start med en tobak, der har 2 stjerner, har en lille smule sødme, det kan de fleste godt lide, og ellers en god mæthedsfornemmelse.